Hej alle sammen og velkommen til denne video. I dag der vil jeg vise jer hvordan det gik til mig, da jeg var ude at se dem her spille mod FC København. Ja, og lad os bare starte. Det er fedt. Det er fedt. Det er meget sjovt i hvert fald. Det er lidt vildt. Ja, sådan skal det være. Du har overhovedet ikke set en skid. Det er også Stefan Andersen. Fucking forræder. Ja, det prøver der sgu da alt det lort over, så de kan se. Så kan de ikke se. Tag nu hjem! Så kan de ikke se en skid på det. Nej, det er meningen. Det er fedt. Bayern vandt 1-0. Ja, og det blev en god dag at komme med toget hjem, så det var rigtig fint. Og det var faktisk, hvad jeg lavede denne søndag aften. Ja.
Men jeg vil sige mange tak til min fætter og min onkel Christian Faldt og Bavnfeldt for at jeg måtte komme med ind. Det har virkelig været sjovt. Så vi ses og håber på at vi ser med en anden gang. Please like og subscribe, og så ses vi måske en anden gang.